laboratorium, man startede på. Ja, du skal ligesom trykke space for at hoppe, dude. Nå, for satan. Okay, så hop. Ja, hop. Jo. Let's go. Let's go. Inside the game. Hvor svært skal det være? Insane? Nej, no, no, no. No. Vi kan ikke spille godt, mens det jeg har set lidt af det her. Basically, så er vi, så er vi en journalist, som skal ind på det her City-hospital for at undersøge noget, der skete for en masse år siden. Som, og der er ingen, der aner, hvad der er sket herinde, og der er ingen andre, der tør gå herinde. Ikke? Så vi skal finde de mørke hemmeligheder herinde. Mount Massive. Så. Det eneste, vi kan gøre, er løbe, gemme eller dø. Løbe, gemme os eller dø. Undskyld, hvis computeren er lidt høj i videoen. Jeg har set det første, jeg spurgte. Det er ikke sket. Nu skal jeg ikke. Der fik jeg alene. Hvad er det, man falder? Vi sidder med sådan en headphone der. Hvad er headphone der? God grafik. Mount Massive. Just like my penis. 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 It's massive. Cut that. Cut that. Cut that bit out. Vi klipper den lige ud, Lukas. Ja. Ja. Hvad kan jeg gøre, Magda? Så. Okay, okay. Nu låser han op. Oh, take it. Nå. No. Ja, det gør han automatisk. Skal vi glæde Oliver? I hope you are able to find the hello storm song yet. Thanks to him, I fucking love you, damn you, enough, London. Okay, så basically, så er der en dude inde fra stedet her, som er skrevet til os, og har været sådan, hey, der sker nogle ting herinde, som er sådan ret nederen. Ham spiller man sammen i DLC'en til deres spil, faktisk. Whistleblower? Ja, Whistleblower. You can blow my whistle anytime, baby. Så er der ikke? Nej. Du tror jeg. Oh, God. Oh, God. Charlie. Oh, God. Charlie. Charlie bit my finger. Charlie, you dick. No, Charlie. Okay. Charlie, nu kan vi styre. Jamen. Boom. Prøv at tryk E. Jeg lige prøvet noget. Prøv at løbe hen til den der væg og tryk E. Løb hen til den der væg og tryk E. Hvordan? Jeg skal lige... Okay, man tager kameraet op på højre klik. Løb hen til den der. F tager man så night vision på. Skide godt. Hvad laver du? Skal man ikke? Hvis du skal læne. Jeg kan læne mig. Hold her. Du skal hen til den der væg. Åh, det er mørkt. Prøv at løbe hen til den og tryk E. Okay, man kan spurte. Tryk E, tryk E, tryk E. Okay. Jeg tror man dog quickly play. Skal du trykke E? Hvorfor det? Så drejer man rundt. Sådan en bug der er på. To raise your camcorder plus. Hvad har vi lært dig? Der var en loop. Det kan da ikke være virkelig, man. Det kan jeg godt løbe mig. Jeg synes faktisk, det var lidt skægge. I start feeling sick just looking at this. Fuck ham her. Vi gider ikke plottet. På den for? Fucking lyde, mand. På den for? Løb. Rush, rush. Jeg gætter på hovedet, der ikke virker. Jeg gætter på hovedet, der faktisk virker. Come on. Hvorfor skal vi løbe? Hvorfor skal vi... Oh god. Bare ikke ud. Men hvorfor så spiller så vi skal løbe? Lad være med at være en masse baby. Det er jo. De er alt for store, dem der. Har de små ører? Nej, jeg har store ører. Nå ja. Nå, det er stående is. Det tror jeg ikke, man viser en af.
Er det bare mig, eller det der ikke et særligt godt tegn? Hvor er der ind ad døren? Jeg tør ikke. Ej, den er lukket. Den er åben. Nej, jeg vil tage den med lukket. Det er rigtigt, det gjorde du, Lukas. Indtil videre minder det mig ret meget om Mirror's Edge. Bare sådan meget, meget, meget mere uhyggeligt, fordi Mirror's Edge ikke er et gyserspil. Og det kan man se, at man løber over eller sådan noget. Skygge. Jeg kan ikke huske det. Film det. Film det. Ja. Jeg tør sygt ikke spille det her spil, Lukas. Jeg er virkelig, virkelig bange lige nu. Men nu sker der ikke noget. Jeg tør ikke, den der dør. Lukas, Lukas, du skal spille. Skal jeg spille? Du skal spille. Den falder helt til nu, mand. Ja, okay. Nu hæver du den også ned med armen, Lukas. 2 sekunder. Vi har tekniske problemer. Ja, og det mener jeg, Lukas er en fucking idiot. Vi har tekniske problemer. Jeg tænker bare, vi spiller en halv time i dag, og så gemmer vi resten til senere. Hvad fanden går du ind? Venstre klikker. Du kan ikke gå ind ad den dør. Skal du gøre? Hold i kæft, jeg er lækker. Jeg er lige hallo, mand. Hvis du åbner en dør langsomt, skal du holde venstre klik inden. With the camcorder active, you can zoom in and out. Du kan zoom ind og ud, dude. Nå, jeg skal bare holde mig. Seriøs, dude, stop nu for fanden. Jeg skal lige se, at den ligger. Kig op på vinduerne, du kan zoom ind og ud, sagde den lige. Jeg zoom lige ud først, så du kan se, om der er noget i nogle vinduerne. Der er en lille... Fuck. Der er en arm. Jeg har ikke lyst til at komme derind. Vi går derind. Nå, men du kan selv klatre ind. Det skal du også finde. Hvad fuck havde du forventet? At vi ville sådan blive borget? Den der lyd. Jeg synes sgu da ellers mene, det var sådan en laboratorium, man startede på. Ja, du skal ligesom trykke space for at hoppe, dude. Hvad for sagde han? Okay, så hop. Ja, hop. Jo. Er det, er det whistleblower, hvordan man starter? Jeg kan virkelig ikke lide den der lyd. Det er fucking nemt. Jeg tænker, det er nu, vi stopper, Lukas. Kan du starte? Hvad for den her video? Kan du starte? Så med om en uge, når vi uploader den næste Outlast-video.